Hej med det, hej. Check that out. Nice. I see you baby. Check that out. Okay, der er en, der hedder Mette, det ved vi jo. Ja, det ved vi sammen. Yes. Vi ved, der er en, der hedder Mette. Ja, kan du ikke lige præsentere dig selv? Leve med det. Kør. Hvorfor er det, du er så lækker? Bare på det. Jeg er kun lækker, når jeg har et par ryg. Så er man næste. Vibeke. Hvem er det? Det er rigtigt. Vi har også en, der hedder Vibeke. Vibeke. Ej, hvor kunne jeg godt knippe den. Regne, den her. Hvad skal vi kalde klassens miniput derovre? Tune. Og Bibi! Hej, Bibi! I love you! I love you! What up, Peter? Bibi! Det er Tone, kan ikke? Det klassens af Bibi. Det er Tone, min far. Tone, mand, altså. Du må ikke med Tone, min klaver, altså. Gutter, seriøst. Er du nogen her, der ved, hvad folk hedder? Kraft, hedder Tone. Lad os lige tage en runde. Vi tager en runde. Ja. Hvem starter? Sten, saks, papir om hvem der starter. Vi har startet Carsten. Carsten. Før, ja. Skal vi bare køre navn? Hey, vi er også hvor gammel du er. Så er vi lidt Efternavn. og så navn, og så alder, og så til hvorfor... Alle kan se mig. Navn og alder. Og hvilket køn er du til? Okay. Altså, før var jeg 28-60'er. Det skal være postnummer. Nu er jeg blevet 26-80'er. Og det er sandt til os. Jeg skal vide. Eller har Bibi klap dig over, mand? Okay. Carsten hvad? Rigtig dansker. Travo. R-A-U. Carsten Krav. R-A-U. Hvor gammel er den? 32. Ikke lige den der godt til, altså. Og så er det dig fra... Så sender jeg den videre til min færøske ven. Ja, Færøske. Roar. 23 år. Roar er ligesom håndboldklubben Roar. Hvad hedder du til navn? Hvad er det? Gyldenkerne. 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 Vi sender videre til Legolas. Nå nej, ja, så var det overflødigt. Jeg tager den næste. Ja. Jeg hedder Nicolas. Green. Grøn på dansk. Kommer fra Jyllinge. Ja, tak. På Sjælland. Storbyen. Only sindssyg. Green. Only sindssyg. Kan hælde dig, ikke? Det er mig. Postnummer. Før Jylling. Eller 2300 nu. Legolas. Det skal være 2200. Holy. Thomas Raff, Yeah. 21, kom fra 37 Næksø til 24. Og der er bare en hånd i huset, mand. Yes, mand. Og hvad så, mand? Mit navn er Lasse Emborg. Jeg er 27. Jeg er fra den der 2500 Valby. Ja, den er ordentligt fed. Jeg bor i den der parabolpark der. Hvad sker der? Han er anonym. Han er på flugt, så vi skal helst ikke have nogen billeder. Ja, bare før de ser ham i station 2. Eller vi sætter den her i den her beige der. Skal han adresse? Og han er anonym. Kom så, Leila. Okay, du hedder Firat. Hvad hedder du, bitch? Leila. Fradalmir. Hvad hedder du, din buk? Skid. Malte Dilling Jandorf Liller. Only kartoffel. Yes, sir. Kartoffel. Nej, kartoffel. Malte. Nej. Malte Diller. Malte Diller i Atlanta. Kartoffelsen. Malte Dilling Jandorf 21 fra Allerød. Allerød? Yes. Habibi. Eller fra Ekspert. Så er det en, der er hurtigt, mand. Sammy. Rabibi. 20 år fra 22.00. Ja, nær Bronx. No Bronx. Der er ordentlig god kebab på den Bronx. Jeg er ligeglad, mand. Det smager ordentlig god kebab. Ordentligt. Og så skal vi videre. Det er mig, der stadig småpin der. Jeg hedder Kasper Vellenborg. Og jeg kommer fra Østerbro.
Mr. Bronx. The Bronx. 2200. Ja, man. 2200. Er det ikke det hedder? Lige i hovedet. 2100. Det er din skyld. Vandløse. Ej, nu igen! In the street. Yeah. Dancing. Ej, vandløse, mand. Det er lige omkring vandløse. Og så var vi alligevel heldige der. Der er faktisk en pige med. Det er godt. Ej, hvor skal jeg hjem og onanere? Hvor er I fra? Sunshine. Undskyld, kan du lige flytte dig lidt? Jeg vil gerne have et godt billede af hende der. Altså, jeg tror måske... Ja. Eller overhovedet... Ej, jeg kommer nok til dig.